poetisk propaganda det anden dag. Det er fandme fedt at se jer tilbage. Ligesom i går skal vi have en kæmpe fest. Vi skal opleve håndværket, når det er allerbedst. De professionelle udøvere gør det, de gør til daglig. De gør det fagligt og savligt og rowdigt. Så I skal bare nyde det, indbyde det, velkommen. Gem det i lommen til en regnværsdag. Hvis man skal lave propaganda af poesien, skulle det den fedeste sag. Yeah, så jeg glæder mig til, at I skal opleve den lyriske kampsport. Den her festival er så hårdt, at jeg faktisk har fået tatoveret poetisk propaganda på min padvort. Are you listening? Damn. Vi er så sindssygt klar, altså. Hvem er I? Hvem er I? Vi er sådan Rexus. Vi er sådan Rexus. Repræsenterer Odense. Ja, jeg ringer i dag for at gøre det fucking tid. Det er det magisk. Vi skal lære folk om at være på flugt. Vi skal lære dem om at spytte noget poesi. Det er fedt. Yeah. Yo, okay. Okay, det er freestyle. Yo, yo, der er nogle rim, jeg vil bringe. Seriøst, jeg er så glad for hver ringe. Det var sjovt, og det var god musik. Det var lidt hurtigt, så man skulle lige nå at sådan, høre det. Men det var fedt og godt. Jeg synes, det var meget sjovt, især den der vandt, så ja, meget sjovt at være dommer. Vi har været til poetisk propaganda med Poetry Slam. Ja, vi har så. I den gamle sal. Det har været super fedt, og der var ingen af dem, der havde været til slam før, så det var en gave for os at få et helt jomfrueligt publikum. Simpelthen at komme op og fremføre en ny tekst hver gang for et nyt publikum hver gang, og prøve hvad der virker, og se hvad publikum bliver glad for, hvad de griner, hvad de synes er vildt alvorligt. Og så high five til Mikkel, fordi han simpelthen er overenergisk i det her projekt, og det er fedt at møde energien. Vi var lige nede og høre Poetry Slam nede i biografen, og det var så fascinerende godt. Og eleverne var alle vilde, lærerne var alle vilde. Poetry Slam, det er der fremtid i for os også. Jeg har oplevet i dag, at jeg er blevet inspireret, for jeg synes, at for eksempel Slam Jam derovre, det var rigtig fedt. Jeg følte, at det var noget, jeg måske ville lave en dag. Fordi jeg føler, at de kan svinge nogle ord ud, som ingen andre kan. Nogle af dem improviserede, så det vildeste, som jeg ikke engang troede, man kunne lave en hel historie, bare lige for direkte fra hjernen. Og alt i alt har det bare været en helt vildt fed dag, fordi man bare føler sig inspireret.